Der! Ja. Der! Ja. Og så mangler du et E. Ja. Det der! Er det et E? Ja. Så lægger du den ned. Det var rigtigt. Hvad står der så? P. P. Ja. P. A. Okay, så skal du skrive rive. Ja. Så skal du finde et hvad? Ja, den der, ja. Prøv lige at trykke på den. Så skal du finde et hvad? T. R. Et R, ja. Der! Ja. Det er nemlig rigtigt. Det var et R. Hvad for et bogstav skal du så finde? I. Godt, et I. Skal jeg hjælpe dig? Prøv lige. Jo, vi skal lige gøre rive færdig. Du skal finde et I. Et I. Jeg tror, der er et deroppe. Det var der nemlig. Er det fordi I og L ligner hinanden? Ja. Ja. Så skal du finde et V. Skal du finde et V? Det er nemlig rigtigt, Christina. Og så det sidste bogstav. Hvad er det for et bogstav? Det er nemlig rigtigt. Hov, nu rager du med gulvet. Pas på. Jeg kan se, der ligger et E hernede for enden. Hvor? Dernede. Der! Ja. Hvad står der så? Kan du stave det engang? Ja. Skal du stave til spand også? Ja. Så går du lige i gang med spand. Der! Ja. Bravo! Du valgte spand. S. P. A. N. D. Så går du i gang. Så går du i gang med bogstaverne. Kom. Ja. S, ja. Og så skal du finde et P. Kig på bogstaverne. Det er nemlig rigtigt, Christina. Og hvad er det næste bogstav? Ja. Ja, en A, ja. Det var et A, det er. Der! Ja, det er rigtigt. Og hvad er det næste bogstav? N, ja. Der! Det er et M, men det ligner. Prøv at se her. Kan du se? Der er et M der. Kan du se? M og M ligner hinanden. Ja, det er nemlig rigtigt. Og så mangler du det sidste bogstav. Det er. Kan du finde det sidste bogstav? Prøv at se, om du kan finde D. Jeg kan se, der ligger et hernede. Der var nemlig et bogstav der hed D. Så er du simpelthen færdig. Så, hvad står der så? Hvor er du bare god. Er du så færdig nu? Er du helt færdig? Skal du ikke spille mere? Skal vi stoppe? Skal vi stoppe?